glæder du dig ikke også mega meget, ikke? Fordi i dag, der er det nyt års Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at vi skal fyre fyrkeri af. Er du ikke bare enig? Er det ikke bare det, du glæder dig allermest til i løbet af året? Ja. Jeg ved det. Jeg er også selv excited. Og det er jo netop nytårsaftensdag aftenstag i dag. Og det er jo super fedt, for det er dagen, hvor vi skal fyre en masse krudt af. Vi skal bogstaveligt talt tage vores penge og så skal vi faktisk i stedet for bare smide ned i toilettet eller bare brænde dem, så laver vi dem om til krudt, og så brænder vi dem. Sådan ret effektivt, du ved. Og så kan vi springe vores penge i luften, og det er bare fedt, og det har vi alle sammen glædet os til. Mere. Hvem glæder sig ikke til at springe sine penge i luften? Altså, det er jo super godt. Det er en rigtig, rigtig god måde at skaffe sig med sine penge på, I guess. Øhm, fordi de forsvinder lidt, og bagefter har du ikke nogen penge tilbage, fordi de brændte af. I don't know. Anyway, i elsker at se, hvad det er, jeg har fået af krudt. Og det med de sidste par år, det med, at jeg har altid lavet altid en video her, hvor jeg viser mit 2016 krudt. Jeg ved ikke, om jeg har lavet en 2015 video også, det kan jeg ikke huske. Men der er så mange af jer, der har spurgt, hey Robin, kan du godt vise det? dit 2017 krudt. Så øh, ja, det vil jeg da gerne. Så skal vi bare gå i gang med at vise mit 2017 krudt. Og når jeg er færdig, vil jeg faktisk rigtig gerne høre jer, hvor meget tror I, jeg har købt for? Hvor mange penge, kroner og øre, tror I, at jeg har været ude og basically, hvad kan man sige, snolle for. Jeg havde det udtryk, men I guess man kan bruge et udtryk omkring det at fyre sit lange penge af, som rot, I guess. Hvor mange penge tror jeg, at jeg har brugt her i år i 2017? Og så vil jeg rigtig gerne høre jer derude. Hvad har I købt, og hvor mange penge har I brugt på nytårskrut her i år? Og jeg ved godt, der er dig derude, der begynder at sige, Jeg har brugt for 20.000 kroner på fyrkeri! Og ved du hvad, du er fuld af bullshit. Det er måske ikke min bedste plan nogensinde at gå rundt og optage det nede i kælderen, hvor der er rimelig mørkt. Men det er fordi, jeg er simpelthen for doven til at bære det her op ovenpå i år. Fordi at jeg synes, at det er lidt nedad, hvis jeg skal hen og løfte det her hele vejen ovenpå for bagefter at optage en video og gå hele vejen ned igen. Så heller jeg lidt dårligt lys. Det er jo ligegyldigt. Det er jo en video om føreri, det med. Helt ærligt, der er mørkt hele aftenen. Haha. Godt ja. Så her har vi mit føreri, vi har. 50 sådan nogle hæksyv. Jeg har sådan to pakker. Så har vi her, der har vi nogle af de her, der hedder sådan nogle one shots. Det er sådan nogle rigtig nice rør. Det er basically lidt ligesom du ved, som et, øh, et batteri, der sidder. Der er jo en masse små rør, hvor der ligger krudt, og så ligger der en kugle. Fireworks der. og så skyder du dem af. Det er det basically egentlig faktisk bare et et skudsbatteri. De er ret nice, de skyder en rigtig, kraftigt kraftig kugle op, og det larmer rigtig dejligt og ser sådan rigtig fint ud. Så det, dem kan jeg rigtig godt lide. Det er sådan en rigtig dejlig små ting. Så har vi også dem her, det er de spanske kugler! Jeg ved ikke, om I ved, kan huske, for i 2012, der havde vi de spanske knald. De blev ulovlige lynhurtige, og de var decideret farlige. De, de var ikke særlig sikre. Dem her, jeg, jeg valgte direkte at tage en lunte ud af nogle hæksyl og sætte på dem, sådan så jeg havde ekstra meget lunte, sådan så man ligesom kunne nå at løbe væk fra dem. Og kort tid efter, jeg havde fyret den sidste dag, der blev de ulovlige, så ja, det, de, var ikke så gode, de, var, det var ikke så godt. Men det, her, det er det spanske kugler, det er basically kæmpe store cracking balls. Men jeg har alligevel set nogle af dem, der har fyret dem af, og de så faktisk rimelig interessant ud. Så har vi også nogle lidt heksehylsbatterier, men det er heksehylsbatterier med knald. Så de siger faktisk bang også. De er faktisk ret nice. De er faktisk ret fede. Det koster sådan 25 kroner eller sådan noget. Så har vi her en Firearms Dramatic. Det er en øh, lille vinkelbatteri med, øh, jeg ved ikke hvor mange skud igen, med sådan 187 gram. Kroner. Det er sådan en lille billig en. Det var sådan en, der kostede 69 kroner, så jeg var sådan lidt, nå ja, hvorfor ikke? Og så har vi her også et, øh, et lille batteri her, og det er, det er alligevel sådan et 19-skudsbatteri, som er, ja, I kan godt se, 19 skud på den her størrelse, Er det er bare for my, side, my hand for reference. Det er nogle ordentlige krabater, der sidder i den her, og det er alligevel sådan 300 gram krudt, tror jeg det var. Jo, 300 gram krudt, og det koster sådan 100 kroner for sådan en her. Den var nice. Det var ret billigt nede, hvor vi de sælger den nede i Assens. Så øh, den glæder jeg mig også ret meget til at se. Så det her, det er mit krudt for 2017. Helt ærligt. Hvis I kender mig, så ved I, at jeg køber mere krudt end det. Det her, det er altså kun lige det, jeg lige stillede frem lige hurtigt. Jeg har også tre pakker og sådan nogle her flaskeraketter. Og øh, tænker jeg nok, du har tre pakker af de samme raketter. Why? For de her arresø er, er amazing value for money. De her, de koster 69 kroner for en pakke med 10 af dem her. De her raketter, det er ikke fordi, de er så pæne igen, men hold op, hvor springer de er egentlig kraftigt, når man tænker på. De her, de er kun lige præcis de cirka 16,3 gram krudt. Jamen, så springer de her overraskende godt. Det var i hvert fald nogle af de allerbedste raketter, jeg havde sidste år. Der havde jeg kun én pakke, så nu har jeg bare købt tre pakker af dem i år. Fordi, jeg kan godt lide det der med at kunne... Jeg elsker det der med at have nogle små raketter, jeg bare i løbet af dagen, bare kan sige, SUP! Og så kan de flyve op, og så springer den, og så kan jeg være sådan lidt, Ej, hvor nice! Og så kan jeg bagefter tænke, Nå, det var kun 7 kroner, jeg fyrede af der, det er okay. Men øh, er det så det hele? Nej, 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 nej. Jeg har mere end det. Jeg har nemlig også sådan en her. Det her det er et øh, gigantisk romerlys. Det er sådan nogle, som Aalborg havde. Prøv at se, hvor højt det er. Den står op af mig. Den er 1,20 meter. Det er 80 skuds romerlys. Det synes jeg næsten var for dumt til at, at købe. Og her der har vi en, nogle flere kugleraketter. Det er sådan små, fine kugler. Skæld i farver. Det koster også 100 kroner for sådan en pakke her. Men øh, er det så det hele? Nej der er mere. Ikke alt, der ligger inde den Der ligger nemlig også noget i det her rum her. Og der har vi en masse de her kæmpe store heksyler. Dem kan jeg personligt rigtig godt lide, især fordi dem kan man, de, flyver faktisk rigtig, rigtig godt. Jeg vil ikke fortælle dig, hvordan, men... Så her der har vi en, masse heksyl. Jeg havde rigtig mange heksyl for sidste år. Det med, jeg havde bogstaveligt talt sådan... Ja, det er det? Fem pakker, fire pakker eller sådan noget. Det med, der er 200 hver. Og det sjove er, at det er godt nok billigt i den sidste år, når man tænker på det. For sidste år der var det 15 kroner for sådan 200 pakke. Og nu er det altså 15 kroner for 50 styk, så det er godt nok blevet dyrere. Og det med, at så ligger der en, lille, en enkelt en, lille lause, de her one shots tilbage i. Men øh, de er altså også rigtig, rigtig hyggelige og sådan enkelt af dem her. Det her, det kan jeg faktisk godt anbefale, guys til jer, der skal ud og fyre fyrkeri af. Sådan en tændpind her, det kan altså kun anbefales. De er faktisk rigtig, rigtig gode og en rigtig, rigtig, sådan, sikker måde at fyre fyrkeri af på, faktisk. Fordi du netop faktisk undgår det her med at skulle stå og tænde ild og risikere lige pludselig, at du ikke når at finde ud af, at åh oh, lunden er tændt. Det med, at de tænder lunden basically instant, det kan jeg faktisk rigtig godt anbefales. En anden ting, der også kan anbefales, det er elektroniske lightere. De, øh, dem, der laver sådan en lille ark, ligesom den her fidget spinner, jeg har købt. Så hvis I ikke har set den video, så kan I gå ind og kigge på den, hvor jeg har Køb en fedt, spinner, der er en lighter. Ja. Yeah. Og øh, hvis det er det, så kan I prøve at se den. Den er også rigtig fed. Der er også en kæmpe stor røgpille lige nu. Sådan. En. Ja, det er ikke bare spændende at se mig åbne en røgpille med én finger, sådan der. Se, den er gigantisk. Hold op. Den ryger godt til, den der. Og til slut så har vi her et lille sådan, junior sæt med alle mulige forskellige bars i. Og øh, den købte jeg til min lillebror i julegave, fordi jeg er rigtig, rigtig sød og slægt, fordi jeg også har tænkt mig selv at fyre det af. Hose. Øhm, og så har vi der også det her. Vi skal have nogle batterier. Vi skal have nogle store batterier også. Altså. Så jeg har her to store. Jeg har sådan en, en normal en her. Det er sådan en pakke-en. Og så her har vi sådan et vinklet batteri, der også ser rigtig dejligt ud. Så det glæder jeg mig rigtig meget til at prøve at fyre af her nytårsaften. Og øh, det kan da være, hvis I er heldige, at jeg måske vælger at optage en lille bitte smule af det måske. Så ja, det er bare alt det fyrkeri, jeg har købt i år. Og det værste er, at jeg føler lidt, at jeg ikke har købt særlig meget. Jeg tænker, jeg har faktisk ikke meget fyrkeri i år, og jeg er faktisk sådan overraskende lidt. Og øv, øv og sådan noget, men nej, jeg har faktisk rimelig meget øh, stadigvæk som altid. Jeg føler altid, at jeg ikke ender med at købe ret meget fyrkeri, så ender jeg med bagefter at have monster meget, fordi at, du ved, hvis du ender med den der følelse med, at ah, men jeg har ikke så meget fyrkeri, men så går du næste gang ud, og du køber noget, så køber du sådan et, ah, ja, så kan jeg godt købe for 200 kroner fyrkeri her, det er jo helt fint. Og så finder du ud af bagefter, at når og oh, jeg ja, havde allerede en del i forvejen, så ja, jeg har en del i år igen, og det bliver rigtig, rigtig sjovt at lege med, og jeg vil helst ikke være that guy, der har gået og fyret i hele december måned, så jeg, jeg, har faktisk ikke rigtig fået fyret noget af her før den 31. Så øh, det er sådan lidt, Mæh. men, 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 sådan er det, og det, det går vel nok. Og nu får vi så også en dejlig gæst, Maja Sami, her i den her omgang her. For en gang skyld, der kommer Lasse faktisk over til os og holder nytår sammen med os, så øh, det bliver rigtig spændende. Han skulle vist også gerne have været en, der rigtig godt kunne lide at sidde og lege med fyrkeri, da han var yngre, og man ikke rigtig har leget med, at ligesom han var 13. What's wrong with you? Hvordan kan du da undvære at lege med fyrkeri? Men ja, jeg vil som sagt rigtig gerne høre jer derude. Hvad har I købt af fyrværkeri? Og hvor mange penge har I brugt på det? Og hvor meget tror I egentlig, jeg har endt med at bruge på det fyrværkeri? Altså, jeg spørger også jer, fordi jeg aner det faktisk ikke lige nu. Jeg skal i hvert fald lige have talt det samme, hvor mange penge jeg egentlig har endt med at bruge på det her fyrigeri, for jeg tror, jeg har brugt lidt mere, end det var meningen. Så ja... <laughs> Ved hvad, jeg vil sige, folkens. Så jeg vil sige super mange tak for, at I så med. Og hvis I heldig kan det jo være, at jeg måske optager lidt video af noget af det her førekrig her. Måske laver jeg lidt førekrig igen i år. Det er nok selvfølgelig lidt sent, som sagt. Men bedre sent end aldrig, I guess. Så kan jeg se, om jeg får noget godt indhold i morgen. Så jeg vil sige rigtig mange tak for, at I er med derude, folkens. Og ja, rigtig godt nytår til jer alle sammen derude. Og ja, ja.